Velkommen til Films TV. Året er så småt ved at ebbe ud, og som sædvanligt betyder det, at vi har samlet alle redaktionens anmeldere for at tale om det snart forgangne års bedste film og største skuffelser. Vi ser også frem mod filmåret 2013, og så kan vi også præsentere en række fraklip fra optagelserne her i 2012, samt et lille smugkig på nogle af vores kommende indslag på den anden side af nytåret. Der har jeg faktisk valgt Take This Waltz. Det er en lille film, men jeg synes, den er så ærlig og så ægte. Altså, det er virkelig en film, der siger, at mennesker er menneskelige, og derfor så laver de nogle gange nogle ting, som ikke er okay, men nogle gange så laver de faktisk nogle ting, som vi alle sammen kan relatere til, som er enten fantastisk eller, nå ja, måske de ikke burde have gjort. Jeg grinede, jeg græd, jeg gjorde det. Jeg synes simpelthen, det var vidunderligt. Min favoritfilm fra i år har uden tvivl været Shame. Ekstremt velfortalt. Og en ret spændende historie, som både på den ene side handler om misbrug, og på den anden side også handler om forskellen på mandlig og kvindelig seksualitet. Og som simpelthen bare føjer nogle lag til, om jeg så må sige, den nøglen til vores forståelse af, hvordan vi selv fungerer, og hvordan tingene hænger sammen. Og så er det jo altså en af de helt store forbrydelser næsten. Det var jo, at Michael Fassbender, der ikke fik nogen Oscar for den hovedrolle. I hvert fald nomination, fordi han er fuldstændig forrygende i den, og det er hele castet i hele taget i filmen. Jeg har valgt Searching for Sugar Man som årets favoritfilm. Jeg vil ikke komme ind på for meget, hvad den handler om, fordi at det vil måske ødelægge den for folk, som stadig har til gode at se filmen. Sugar Man er altså simpelthen så bevægende og unik i sin fortælling, at jeg stadig får tårer i øjnene, når jeg kommer til at tænke på slutscenen. Ja, min favoritfilm er heldigvis en, som jeg også fik lov at anmelde, nemlig Holy Motors. En sjælden kunstfilm, synes jeg, som på overfladen er mega underholdende. Altså, det er ikke sådan en kedelig fransk sort-hvid, en hvor de bare sidder og glor på hinanden i halvanden time. Der er virkelig gang i den, og der er alle mulige forskellige genrer. Men nedenunder er der bare lag på lag på lag af ting, der kan genanalyseres, så man bliver, altså jeg tror ikke, jeg bliver færdig med at se den ever. Der var kamp til stregen, synes jeg, men Take Shelter var alligevel den, som gjorde det største indtryk på mig. Det var jo en film, som på mange måder lignede Melancholia, og det var også det, der tiltrak mig i starten. Og den har det samme med at forsøge at blande det her dommedagsscenarie med en eller anden mulig psykisk lidelse. Hvilket er en rigtig, rigtig spændende måde at angribe både dommedagsproblematikken og også den måde, man reagerer i situationen på. Og det gør den helt eminent. Michael Shannon, som spiller hovedrollen, er en gudsbenådet skuespiller, og det var en katastrofe et eller andet sted, han ikke blev nomineret til en Oscar for den rolle. Min favoritfilm, det må være Amour af Haneke, og det er egentlig fordi, at det er en af de film, som jeg har gået fra biografen fra og bare virkelig følt mig, altså virkelig berørt af og følt mig sådan. Altså, den gav noget ud over bare en halvanden times underholdning i en bif. Den gav stof til eftertanke, og det gør hans film generelt, men jeg synes specielt, at den her havde sådan ekstra slagkraft. Det har været rigtig stærkt mainstream filmår. Der har været rigtig mange fede blockbuster-film eller blockbuster-aspiranter. Men der er især sådan et solid drama, som jeg bed mærke i, og det er den, der hedder Tinker Tailor Soldier Spy, som jeg pudsigt nok også har her, sådan en rigtig lækker udgave. Den hedder Dame, Konge, Espion på dansk, og som er baseret på John le Carrés gamle kriminalbog eller thrillerbog. Og det er Thomas Alfredsson, den svenske instruktør, der også har lavet Lad den rette komme ind, der har lavet den. Og den har den samme sådan virkelig elegante, stilede billedside, og det meget sådan dvælende fortællertempo. Men på samme tid så er den helt vildt intens, fordi der er så mange følelser og så mange spændinger, der sådan simrer under overfladen. Det er der hele tiden, også i alle de her præstationer, som der er. Gary Oldman, der spiller den her garvede sådan master-spion, der skal opklare den her sag, og som bare sådan fører så meget sådan dignified og stilfærdigt an, men man kan sagtens mærke, at der foregår rigtig meget sådan bag den der stålfacade. Det er bare en super fed, velspillet, stemningsfuld thriller. Udover det, så har jeg også været rigtig glad for Into the Abyss, som er en fremragende film, lavet af Werner Herzog, som beskriver den virkelighed, om man så må sige, eller de eksistensvilkår, som dødsdømte befinder sig på i gangene for dødsdømte i USA. Og som formår på den ene side at være en beskrivelse af, hvorfor de kom der, hvad det er for nogle mekanismer, der gør sig gældende, men samtidig også formår at være egentlig ret filosofisk værk om, hvordan mennesker forholder sig til tid og det at vide, at den stopper på et tidspunkt, og den ved, at den stopper på et konkret tidspunkt. Udover det, så har jeg været rigtig glad for Martha, Marcy, May, Marlene, som måske er en af de mest skræmmende film, og virkelig dybt foruroligende film, jeg har set i meget, meget lang tid, og er det på meget, meget subtil vis.
to små film først. Play, som var det her svenske socialrealistiske drama, som var uhyre realistisk. Det var nærmest bare en iagttagelse af en hændelse, hvor nogle unge mennesker røvede nogle jævnaldrende i Sverige, i Göteborg. Det var meget, meget elegant og præcist illustreret og meget, meget stærkt derfor. En anden film, Cæsar skal dø, som kom ud her sent på året og vandt Guldbjørnen i Berlin, som er, altså, bryder enormt mange grænser, både for fiktionsfilm og dokumentarfilm, og nærmest foregår i sådan sit helt eget lag mellem virkelighed og fiktion. Så er der Cabin in the Woods. Som var tæt på at være årets film også for mig. Den var jeg totalt vild med. Også en fantastisk biografoplevelse. Joss Whedon, God of Nerds, der laver den ultimative lille horrorperle, som kommenterer på horrorgenren og leger med konventionerne og ja, serverer, hvad der kun kan beskrives som enhver horrorfans vådeste drøm. Og så den anden, det er En kongelig affære. Jeg var meget imponeret over, at det lykkedes for Nicolai selv at hive sådan en stort anlagt kostymedrama på dansk i land. Altså, jeg har valgt Shame. Og så har jeg også valgt Shame, som jeg ved, mange af mine kollegaer også har valgt. Den var meget voldsom og ubehagelig at se, men den var også... Jeg ved ikke, den havde en eller anden form for grim skønhed over sig, som jeg godt kunne lide. Weekend var sådan en fin lille film, synes jeg. Det egentlig ikke handlede så meget, men hvor man sådan fik det rigtig dejligt at se den, når man sad inde i biografen og tænkte, altså det var den film handlede om en forelskelse, og sådan følelsen også. Altså den var rigtig, rigtig god. Jeg har valgt The Act of Killing, og det har jeg gjort, fordi jeg synes sådan rent dokumentarisk, grebsmæssigt, er den fantastisk. Og jeg ved ikke, om den er nyskabende, men den er i hvert fald lykkes rigtig godt. Og så har jeg valgt The Deep Blue Sea, og det er egentlig også sådan lidt teknisk. Jeg kan meget godt lide det der med, at man bare stiller et kamera, og så udfolder der sig ligesom noget. Og så gjorde en film som Tyrannosaur også virkelig, virkelig stort indtryk på mig, og den var både sjov og også rigtig følelsesladet. Jeg har valgt The Avengers med Joss Whedons fantastiske superheltefilm. Super fed spralsk humor og super god underholdning. Det var bare 2 timers fed tegneserie underholdning. Og lidt i samme boldgade er jo The Dark Knight Rises, som alligevel er en helt anden boldgade, fordi den er jo sådan meget mere seriøs, det er jo sådan en helt anden tematik, kan man sige. Den har en mere alvor over sig. Og jeg ved godt, der er rigtig mange, jeg ved også, der er nogle af mine kollegaer, som har valgt den som årets største skuffelse. Men jeg synes, det var den bedste i trilogien af alle de der Batman-film. Og det synes jeg primært, fordi at, altså, den har måske nogle brister, men det var sådan den mest følelsesladede og den mest sådan emotionelt sådan givende af alle de 3 film. Jeg synes de 2 andre film, eller i hvert fald The Dark Knight, har været sådan rigtig, den har været sådan en meget let film at beundre, men ikke sådan en, jeg virkelig engageret med eller levet mig ind i. Men her, der synes jeg bare virkelig, alt gik op i en høj enhed. Altså, jeg sad og blev helt rørt til sidst, må jeg sige. Så jeg synes det er derfor, den stærkeste, fordi den mest følelsesladede af de 3 film. Den første, jeg har valgt, det er Bill Cunningham, New York. Den afskrækker nok en stor målgruppe, fordi den handler om mode, men Bill Cunningham ham selv er en fantastisk mand, og det ser man virkelig i film. Han er 82 år, modefotograf, og lever det vilde modeliv i New York, hvor han alle de helt store kendisser ved, hvem han er. Han er ekscentrisk, og han er spændende, og han er farvestrålende. Så har jeg valgt My Usual Maryland. Men det mest udelukkende på grund af Michelle Williams' performance i filmen, som altså hendes fortolkning af Monroe, går lige hjertet på mig. Som den sidste bobler har jeg valgt De Urørlige. Mest fordi fransk feel good, det er altid velkommen i mine øjne. Og så synes jeg, at den har alle de elementer, som en feel good bør have. Den har varme, og den har humor, og den har bare den gode historie. Og så som min sidste bobler, der har jeg valgt Comedian 21 Jump Street. Det er netop det, som et godt reboot skal, som den her film gør. Den prøver ikke bare sådan at gå forladet i bedene. Den laver noget helt andet med konceptet. Og det er bare en super fed body comedy med højt humør og masser af fart over feltet og skide gode jokes og også temmelig fed action på samme tid. Sådan lidt en lidt mindre stueren udgave af Hot Fuzz. Til sidst så er der selvfølgelig Extremely Loud and Incredibly Close. Jeg kan huske, at det var, jeg var inde og se den, der tænkte jeg, de andre anmeldere, de kom til at have den her, fordi den fylder virkelig på med violinerne og den kører virkelig på det sentimentale. Men det synes jeg faktisk er okay. Altså nogle gange, når man ser en film, så er det okay at sidde og græde og græde og vide, at man bliver følelsesmæssigt manipuleret. Fordi det føles bare godt nogle gange. Og sidst men ikke mindst, Iron Sky. Måske ikke en af de bedste 5 film, men jeg synes virkelig, den er værd at huske, fordi den lykkedes med et projekt, som godt kunne ligne noget, som allerede var afsluttet i traileren. Men når man kom ind og så filmen, så viste den sig at have meget mere end bare de her space-nazis.
og både en bidende USA-kritik og en fremragende action-brav. Halvdelen af brugerne ved korsfeste mig, når jeg ser årets skuffelse, er The Dark Knight Rises. The Dark Knight med Heath Ledger som Jokeren var måske en af de bedste superheltefilm, jeg nogensinde har set. Og så kommer det så med Dark Knight Rises oveni, som har en kedelig skurk, et plot, der ikke rigtig giver mening. Altså, som om de bare havde brændt alt krudtet af på to år, og så tænkte, nå ja, det går nok, nu skal vi lige have den afsluttet. Heath Ledgers Joker var så fantastisk god til at pille noget af det der lidt højstemte, lidt præcisiøse og overblæste ud af den. Så fornemmede man i den her, synes jeg meget, at når du har en skurk, der faktisk ikke rigtig leverer noget særligt, så bliver hulheden måske mere udstillet på sådan en mere trist måde. Og samtidig så forstår jeg stadig ikke, hvorfor at der ikke er nogen, der har hjulpet Christopher Nolan med at lave de actionscener i, fordi det er noget af de mest tamme slagsmål, jeg har set i nogle superheltefilm overhovedet, og det virker simpelthen ikke. Det er simpelthen bare to gamle mænd, der slås på hinanden i slow motion, og det holder bare ikke. Jeg er en utrolig stor tilhænger af alt, der hedder skrækfilm. Jeg synes, det er simpelthen min absolutte yndlingsgenre. Derfor var årets største skuffelse også Chernobyl Diaries. Jeg havde hørt, at folk blev virkelig, virkelig bange af det her, men jeg vil sige, hvis man bliver bange for Chernobyl Diaries, så vil jeg råde folk til ikke at se DR Ramachan. Fordi det kan også være virkelig uhyggeligt. Jeg havde lyst til nærmest at slå mig selv med en hammer, bare for at få et eller andet uhyggeligt til at ske. Men ja, det var godt nok ikke god. Det var den ikke. Jeg har som sagt ikke kunne finde frem til en største skuffelse, fordi jeg så vidt muligt ikke har nogen forventninger, inden jeg går ind og ser en film. Men jeg har en værste film, jeg nogensinde har set i hele mit liv. Og det er helt klart That's My Boy af Sean Anders. Det er første gang, jeg har oplevet en hel sal af anmeldere være så simultant mundlamme i løbet af en hel film, og man tror, det er løgn. Og Adam Sandler, der har hovedrollen, han burde seriøst bare blive gemt væk i en glemmekasse på en støvet hylde sammen med eller resten af Hollywoods haspins. Ja, altså den værste film, jeg har set, det var Hvidstensgruppen. Virkelig. Den var virkelig dårlig. Dårligt skuespil og dårligt manuskript og dårligt alt. Alt var dårligt. Dårligt, dårligt, dårligt. Altså det var virkelig dårligt. Dårlig lugt i biografen. Alt var skidt. Og så blev jeg faktisk også lidt skuffet over Hugo. Ikke at den er dårlig som Hvidstensgruppen. Der skal virkelig meget til for at være så dårlig, for den var virkelig dårlig. Årets skuffelse, det er intet mindre end selvfølgelig Prometheus. Ridley Scott skulle tilbagevende til sci-fi-genren. Han skulle lave en prequel til Alien, og det kunne kun blive godt. Den havde den flotteste trailer i år. Og så var det bare det arveste lort. Der er intet i den film, der giver mening, og det ligger smadret godt ud, fordi det er så spændende, og det har masser af mystik og store idéer. Men det bliver den bare ved med at få flere og flere og flere af. Og idéerne får aldrig nogen forløsning. Der kommer aldrig noget payoff på noget som helst. Og så samtidig med det, så er manuskriptet helt hen i vejret. Karaktererne er så snot dumme, at man har umuligt en chance for at føle sympati med nogen som helst i den film. Og slutningen virker mere som en joke. Jeg synes, det er den ringeste store blockbusterfilm siden Transformers 2. Noget af det, jeg rigtig godt kunne lide ved Alien, og jeg kan på den anden side også meget godt lide, at den ikke prøver sådan at efterligne de andre film for meget, men det er, at den handlede om mennesker, som man sagtens kunne forholde sig til, relatere sig til, ganske almindelige mennesker, også selvom den foregik 200 år ude i fremtiden. Men til alle i Prometheus bare sådan omvandrende tændstiksmænd, uden personlighed og uden karisma, og man er bedøvende ligeglad med dem alle sammen. Og så er han bare ufattelig mange åndssvage scener og plothuller. Og, altså, den er flot at se på, men det var... Og Michael Fassbender, som jo er fantastisk i Shame, han er jo et helt stort lyspunkt i den. Han spiller sådan en menneskelignende android. Han er sublim. Alt andet i den, synes jeg, skulle være lidt øv. Så den skuffede mig. Altså, der var værre film i år, men for mig var det helt klart den største skuffelse. Og i kølvandet på de alvorsord lukker vi af for i dag. Men vi er allerede tilbage i morgen med anden del af årets films, hvor vi ser frem mod filmåret 2013 og bringer en masse fraklip fra årets optagelser. På snarlig gensyn.